Hej folken. Sarah the Minecraft Sarah plays Minecraft her. Også kendt som Sarah. Det er single player. Episode 15. Og nu tager jeg op til en ny film, og han valgte også at poop sig selv igen. Jeg er lige her off camera. Der gik vi godt til, hvad jeg har bygget. Jeg skal lige have lidt skiltet her. Shopperiet store lager. Og jeg som ikke ved, så hedder med... Nej, jeg burde faktisk kalde den her... Sommerrede, den burde faktisk kalde det. Og så er der Sommerexpressen. Og Danmark til Sommerrede. Ja, det kan jeg ikke være. Opgang om en time. Så der er en lille dejlig Coca-Cola. Sherry. Jeg kunne gå og lade share i stående ved siden af mig. Den er lidt varm. Sidste episode drak jeg også lidt af den. Og den er lidt... Jeg er ked af mig på noget. En bedre glitch. Og nu skal jeg faktisk lige vise jer folkens værbygget i sidste episode. Nej, faktisk. Første gang jeg optog. Der byggede den her bro. Den er færdig. Så den så meget flot ud. Og jeg fik skabt til at sove. Ja, som sagt, at jeg fik skabt mig en ny økse. Jeg fik enchantet den til det enchantet ned før. Unbreaking one. Altså unbreaking one. Effekt. Altså... Effective one. Fik jeg få det der. Kan på den her. Effective one. Ja. Og på min svær. Er der nok back en. Der er så nok en. Det er så et, der er etter på med sammen. Undskyld. Ej, savs folkens. Jeg skal lige min turban af. Jeg har været bad. Jeg har været nede at bade. Så mit hår var bare der på kæreste. Jeg har seriøst bølger lige nu. Jeg har kun ét bolge tilbage, folkens. Sådan der. Nu har vi sgu være med banen igen. Og der er der også lavet off-camera. Shovel-stuff. Pickaxe-stuff. Sword-stuff. Ægstof. Jeg burde faktisk lægge de her to sammen. Det bliver til en normal økse igen. Ej, ja. Jeg skal lige have lidt cola. Folkens, hvis I vil gerne vil se min skin, så er det så jeg tager gerne min rustning af. Ja, det er sådan, at jeg ser ud. Jeg vil ikke vide, hvad jeg bruger. Jeg bruger MC Skin 3D, som det er. Sådan der. MC Skin 3D. Og klokken. Jeg har lavet 3. Det er den 25. juli i dag. Og på tirsdag skal jeg til Norge. Og jeg skal sove 2 gange på et kæmpe stort skib. Kæmpe stort norsk skib. Og så skal man være i Oslo i 8 timer. Hvad skal man vil spendere 8 timer på? Så vi rammer cirka Oslo klokken 9. Så skal vi være dernede i 8 timer. Hvad skal vi lave i 8 timer? Og så er det bunden igen klokken 17. Eller 5. Og aften. Og så skal vi sove på bunden igen. Og så kommer vi hjem til god gammel Danmark igen.
Der er min lille søster, så sjovt nok blevet 8. Og derfor, by the way, faktisk, min lille søster bliver 8 år gammel. På mandag, ja. Og det er jo ikke i dag. Hvor kan det være dag i dag? Det er bare fredag. Og i går. Og folkens, jeg har været på Bornholm. Hvis I ikke allerede har set den. Så er vi lavet 24, som hedder Bornholm, Bornholm, Bornholm. Det er faktisk den video, jeg lavede nede på Bornholm. Jeg kunne ikke lide den, der var ikke noget internet overhovedet. Jeg lavede den ud, da jeg ville komme hjem. Og jeg skulle hjem og larme over igen. Ja, okay, her du. Ja, vi kan se, at jeg bruger den der texture pack. Så fedt på 32 times 32. Ej, fuck, nu kan jeg fandme ikke huske hjemmesiden. Men det er ikke, jeg bør ikke hedder. Jeg kan lige gå og vise det. Hej, jeg er fattig for 32 pack hedder den faktisk. Og så er den til fil. Det er voices back. Ja, girl. Det er voices back. Ja, men det er sjovt, det er back. Det er jeg fandme glad for nu. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal lave den her episode. Nu skal jeg lige stå og stokke. Der er ikke så meget at lave, okay? Nå, vi kan lave... Vi kan lave en udvidning af land igen. Okay, vi gør det. Udvidning her. Og så skal jeg bare snart have mig en ny spade. Og der er den næste bak. Her må jeg faktisk op. Jeg håber, at det er et træ. Jeg skulle lige have noget, der pipede, og det var, at jeg blev skrændt op to igen. I ved, hvad jeg elsker at optage, folkens. Så jeg er i hvert fald, der kender mig. Det kan bare sagt, at alle jer, der kender mig. Og ja, til alle jer, der ikke kender mig. Hej, jeg er Saga fra Saga Plays Minecraft. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg faktisk har spillet Minecraft. Minecraft har bare været mit... Jeg blev mit hovedemne. Ja, Minecraft er blevet mit hovedemne. Og ja, jeg hedder også Sara.
Jeg er 12 år, og jeg er pjattet med videoer. Jeg har 3 kanaler. Altså 3 channels, som det hedder. Det er på YouTube-sprog. Det er på plads. Og vi skal bare med det på plads. Og nej, nu kommer jeg ikke fra Jylland, jeg kommer fra Danmark. Så jeg ser, hvor jeg er blevet født. Ja, jeg er blevet født i Danmark. Den 22. marts 2002. Jeg er blevet født. Min lille søster Alba, også kendt som Alba Petersen. På YouTube. Han er født den 8. juli 2006. Han er født 4 år før mig. Jeg skal have mere cola for øjnene, så snart vi skal til at stoppe. Vi kan have YouTube bugger igen. Han fjernede sgu lige den cola. Og så vil jeg stoppe foran her. Med en blomsterbix. Og åbne og købe bakken. Ja. Jeg kan kigge godt, at det er tæt. Ja, men som jeg er tilbage at sige. Som tak, sige.